Jeg vil lige vise jer, hvordan et pauselokale for min arbejdsdag ser ud. Nu er jeg alligevel lige her og lige har lidt pause. Vi har noget så spændende som et lille toilet med en vask på. Så har vi vores opholdsstue. Sådan ser det altid ud, når jeg er på arbejde. Fordi at jeg arbejder ved siden af arbejdet. Sjovt nok, ellers så kan jeg ikke lave videoer til jer. Vi har sådan, så vi lige har lidt tekøkkenværk herovre. Stille og roligt. Skal vi ryge? Så er det herude. Min bus holder derovre et eller andet sted. Den går vi over og starter lige om lidt. Men det er sådan en typisk pause for mig, det ser ud. Det er at sidde herude. Stille og roligt og ja, hygge mig. Men nu vil jeg hoppe ud på vejen. Det er ikke sidste vagt i år, men næst sidste vagt. Men jeg prøver lige at tage jer med på min hverdag i morgen, hvis jeg er heldig. Og lige vise en tur på den, jeg kører. Så ha' det fint.